Jeg vil lige høre noget af det, du laver selv. Eller har vi alle godt kendt, altså hvad du godt kan lide at høre. Ja, så sætter jeg et nummer, som jeg har lavet på. Og hvad er det for nummer så? Det er Augusten, kalder vi bandet. Og så hvor kommer de fra? For mig er de ukendt. Ja, men der er jeg forsanger i. Er du det? Ja. Og det virker helt underligt at spille for en, der ikke hører metal. Gør det det? Mm. Så det er jo en helt anden stil, kan man ja, sige. Det er helt derude, hvor jeg er ikke med mere. Det er rigtigt. Men så kommer vi tilbage til det her igen. Ja. Er det i musikken, du finder den ro? Det gør jeg. Ja. For at kunne give budskabet. Men også som jeg selv føler. Det er, at jeg føler, at via metallen, så kan jeg få lov til at lave et bredere spektrum. For mig, der sidder som lytter, ikke? Der virker det jo. Ja, ja. Altså bare lyden, den virker som om det... Jamen, er vi oppe på en anden planet, eller hvor er vi hen? Altså, i mit univers, Sarah. Vil du så prøve at høre det andet bane, som jeg har? Ja. Jamen, jeg siger tak for det, så det giver lidt indblik i, hvad der var for noget. Ja. Det var jeg faktisk rigtig glad for. Ja. Må jeg lige stille et lille spørgsmål? Danser man sammen med herren og damen? Nej. Nå, hvordan foregår det? Så står man så i en rundkreds eller et eller andet? Hvis man er ude og hører musikken, så enten så headbanger man, okay. Som er hovedet. Ja, I bruger hovedet, ikke? Jo. Ja. Okay. Har jeg set Lucens med. I bruger, ellers, ikke, eller... I bruger ikke benene. Nej. Så det var flot, det der, Anne. Så at du fik mig lidt ind i din verden. Jo. Det er jeg meget glad for. Skal jeg nok love ikke at putte dig ind igen. Ja, det gør vi. Tak for det, Sarah. Jo,